Du kan svine mig til, Jeg har da ikke og det kan jeg mærke, du vil. Det vil Så jeg. spørg. Prøv lige at høre her. Spørg for satan. Jeg har været journalist på TV-avisen i 20 år, og jeg har lavet mange hundrede indslag. Det har bragt mig i nogle svære etiske og moralske dilemmaer. Han vil ikke interviews, men under vores samtale lader vi kameraet køre i baggrunden. Hvordan undgår man at udlevere sin hemmelige kilde? Du kan da godt huske, om du selv har optaget et lån på 250 millioner, en kvart milliard for et år siden. Hvad gør man, når den, man interviewer, pludselig angriber en for åbent kamera? Jeg gider ikke blive lagt ord i munden, som jeg ikke har sagt. Nej, men jeg har ikke brevet her. Færdig. Og hvornår siger man fra over for presset fra spindoktorer, men også fra arbejdspladsen? Tag mit kamera. Jeg må godt stå efter min ejendom. Hvorfor må du det? Vigtige historier ender ofte som underholdning i stedet for at få konsekvenser, og det har jeg måttet lære på den hårde måde. Dumme svin. Hør om det her og meget andet fra journalistens værksted i mit foredrag. Spørg for satan.